Jamen, velkommen til Rør Fjernvarmeværk. Vi skal snakke lidt med Arne omkring investeringen i deres nyeste vandbehandling. Kan du fortælle mig lidt om det, I havde til at starte med? Det vi havde førhen, det var jo kun blødgøring. Ja. Og så havde vi en vakuumaflufter inde på den anden side af væggen. Ja. Og det vil sige, at vi fik det meste af ilten ud af vandet. Ja. Men stadigvæk, saltene var der stadigvæk. Og jeg vidste jo godt, at det optimale var, hvis man kunne få omvendt osmoseanlæg. Ja. Og så har jeg også læst om de sidste nye, hvad det hedder membranaflufter, at de kunne gøre det sådan set en faktor 20-25 bedre end den vakuumaflufter, vi havde. Ja. Jeg tænkte, så er vi jo helt mål, hvis jeg kunne få det med. Og det var jo der, hvor vi så gik i gang med at kigge på, jamen, hvad var jeres behov i forhold til, jamen, hvor meget steder I maks i døgnet, altså hvad er jeres peakforbrug, men også over en længere periode, ikke også? Og hvad har I kigget på i forhold til investeringer? Og også hvad der var i forhold til, jamen, hvad kører de på af kemi og jeres delstrømsfiltrering? Og hvad brugte vi om året? Jamen, vi brugte små 70-80.000 om året. Og det vil sige, på under 4 år kunne vi tjene det her anlæg hjem. Ja. Ved at reducere kemien til kun lud, og lud koster ingen penge. Nej, fordi det er jo netop det, at når man bruger afsaltet vand, ikke også? Skovgrøn i vand gør jo så også, at man reducerer sin ludforbrug med mere end 90%. Det, der så sådan set gjorde udslag på, at vi fik investeret det her anlæg, det var, at vi var en gang om året, der var vi jo ude med bestyrelsen og se på noget fagligt. Der var vi oppe og besøge Hvide Sande Fjernvarme, som også har investeret i det større anlæg, for han er større vandtab, end vi har her. Og det var sådan set ikke planen, at han skulle fortælle om sit vandbehandlingsanlæg. Vi skulle op og se på vindmøller. Nå. Men da vi kom forbi hans vandbehandlingsanlæg, der sagde han, det var det bedste penge, han nogensinde investeret. Det var ligesom vand på min mølle, fordi at, det hjælper altså min investeringen igennem med bestyrelsen. Og så fik jeg det hele, både osmosen og membranaflufteren. Ja. Og det er vi rigtig glade for i dag. Vi kan jo godt selv tage analyserne og vandanalyser og holde øje med vores vand, hvordan det ser ud. Men jeg synes, det er vigtigt for, at vi også ligesom holder vores ryg fri, at vi har en ekstern, der kommer minimum 4 gange om året og kontrollerer vandet, at det er i orden. Fordi hovedparten af et varmeværks værdier ligger i jorden i form af fjernvarmerør. Og hvis vi ikke passer godt på de fjernvarmerør, jamen, så får vi nogle store udgifter i form af udskiftning. Så det passer vi helt tiden på. Det var rigtig fint lige at komme og få en gennemgang af det, ikke også? Og vi er også glade for, at vi må bruge jer som reference. Og jeg ved også, at vi har en stående aftale om, at hvis jeg kender nogen, som måske gerne vil vide lidt mere og høre, hvordan jeres proces har været, så må de jo meget gerne tage kontakt til jer også. Det må de gerne, ja.